Jamen, god aften og velkommen til Garagespa. Vi begynder nede i denne her ende der. Jeg kører lidt automatisk drift med Train Control Gold. Men min lille signalpost, blokpost, kontrolpost, eller hvad den nu hedder, den er kommet op på plads. Og der var jo som sagt lys inde i den. Og sportavlerne derinde, der er der jo også lys i. Men når man har fået sat taget på, så kan man jo ikke rigtig se det. Men så længe jeg ved, det er der. Og I kan se det på min Instagram-profil, der er billeder af det der. Og den søger I bare efter Instagram, og så navn og fornavn og efternavn. Eller Garagespam kan I også søge der, ikke? Og der er blevet sat lidt lamper på. Det kan godt være, at jeg lige skal have sat en modstand på. Fordi det kan godt være, at de her to lamper er lidt for kraftige. Men man skal jo ikke være bange for at bruge en loddekolbe. Og det er ikke så svært. Så kan man nøjes med at bruge en strømforsyning til det hele, ikke? Og hvis man vil have lyset dæmpet, jamen så er det en modstand på en kilo ohm eller en halv kilo ohm. Og hvis det er mere, så sætter man der bare en til på, ikke? Men den er blevet placeret der, og der er lidt i mørke her. Jeg skal nok tænde lyset. Men den der station, som jeg er lidt rimelig stolt af, at få designet så pænt her, ikke? Der er kommet en ekstra lampe på hernede, for enden af perronen der, hvor ham manden i det hvide tøj står. Fordi der var lidt mørkt. Og da jeg nu havde en liggende nede for Max Nettog.dk, så tænkte jeg, at jeg kan lige så godt bruge den, i stedet for at den ligger bare i en plastikpose. Så... Og de to lamper over ved signaltårnet der, det var også to, jeg havde i overskud der, ikke? Så det er i hvert fald godt, det her, ikke? Så kommer alle små stumper og dimser, der skal sættes på, ikke? Kommer lige mit tanktog, som der er lidt svært at se. Men man kunne da se, der var lys inde i hos fyrbøderen. Og det er der altid på mine tog. De bliver tændt automatisk, når det er, at den kører ind over perronen. Og så slukket, når det kører ud igen, ikke? Så står der et par stykker her i klargøringsbordet. Og venter på at blive taget i drift igen. Og det kunne være lige, at jeg skulle få noget lys på, så jeg kan vise jer noget af det andet. Så jeg skifter lige over til lys. Og så var jeg lige over at skifte, så der blev dag. Og jeg ved godt, jeg har lysstofrør hængende deroppe i loftet. Men vi kan jo ikke nå det hele. Og det er jo ikke rigtig lysstofrør, det er LED-rør. Så det er godt arbejdslys. Der kommer noget LED op i loftet på et tidspunkt, som jeg kan dæmpe og skifte farve på. Så vi kan få noget mørke, uden det helt er mørkt. Så sådan er det. Vi kan ikke nå det hele. Man skal også køre lidt med modeltog og købe udstyr til banen, ikke? Nå, men som sagt, den er kommet op herover. Og der synes jeg, den står meget godt. Så har jeg jo fået lagt grus, og der er en bil, så der skal jo også være en kørevej derhen. Det klarer den så i gruset. Og så har jeg lavet en jernbaneoverskæring. Det var den første. Den er ikke, nu skal vi lige se, den er ikke helt vellykket. Det er betonfarve, den har fået, og så blyantstreger, så det skal illustrere, det er betonplader. Og når jeg får min græsmaster tilbage, så kommer der også lidt græs der, hvor de sorte striber er. Men det der er, det er... Jamen, vi begynder da bare her igen. Hvor vi kom ned til jernbaneoverskæringen der. Jeg ved ikke, hvad der skete med kameraet, men den afbrød. Og jeg blev da bare ved med at snakke i 5-6 minutter. Uden at opdage, at den ikke optaget. Optog, hedder det vel. Så vi prøver da bare en gang til. Så må der komme en ups. Som sagt, I kan se jernbaneoverskæringen her. Og den er sådan okay, ikke? Jeg kan godt leve med den. Men det, der irriterer mig,
Det er der i midten, hvor jeg skal se, hvor tæt jeg kan komme på, så man kan se det. Det er sådan noget balsamtræ, tror jeg det hedder. Meget tyndt, 0,6 mm. Man kan købe det hos modelforretninger, hvor man kan lave modelskibe i træ og sådan noget. Der skar jeg to plader ud og malede den med betonfarver og lagde den på hver side af midterlederen. Og så gav den noget betonmaling imellem. Og så skal jeg lige, jeg skal nok lige slibe lidt mere på midterlederen, så den kan få kontakt. Jeg har ærligt talt ikke prøvet det med et tog endnu, fordi der var lige en tørretid på det, ikke? Men det skal nok gå. Men man kan sige, det er så måske lidt mindre kønt, fordi det falder jo i øjnene, der er sådan en stribe, eller også kan den have endnu mere maling, så hullerne der bliver fyldt op. Men så da jeg også skulle lave den næste jernbaneoverskæring, så kommer vi op der til Veststationen. Der prøvede jeg så noget andet. I kan lige se heroppe, der har jeg jo også en jernbaneoverskæring. Hvis jeg lige kan få den i fokus her. Nu drejer vi lige kameraet. Sådan der. Hvor jeg har lavet noget vej. Men noget af det, du ligger under parketgulve, der er blevet malet med forskellige farver. Og så den der i midten der. Skal vi se her. Deroppe. Der er den. Den har en midterleder i, og det er sådan en færdig produkt, man køber fra, jeg tror det er Fishman, der har den. Og det går også godt. Der er fin kontakt, når toget kører over. Man kan så sige, den er måske mindre køn, men sådan er det bare. Det virker. Vi skal jo prøve noget forskelligt, indtil vi finder ud af, hvad det er, der er godt, ikke? Hvis vi så tager ned her i den anden ende, så kan vi lige gå en tur langs banen, og der sker selvfølgelig ikke noget der, ikke? Og så vil jeg prøve at komme op i højden. Jeg var så uheldig at få et knæk i ryggen her sidst, for en 4-5-6 dage siden. Og det har jeg stadigvæk lidt problemer med. Så det er derfor, det går måske lidt langsommere. Ja, nu kan jeg da stå op i længere tid. Det er jo så altid fornemt, når man skal stå herude. Men der kan I se her, der har jeg jo det der læssespor, hvor min kreatur går. Så der skal jo komme en kreaturrampe op på et tidspunkt. Så de kan blive transporteret væk, og der kan være, der kommer lidt flere kreaturer der, og måske en folk med nogen her. Så når de har været på græs, og så skal have kniven, så skal de jo væk med tog. Men der var jo meningen så, at der skulle jo kunne komme en lastbil derhen. Så der blev jo lavet en til. Sådan på skrå over tre spor. Og det er igen det der gulvunderlag, jeg bruger. Og så det der fine træ her. De bliver så skåret ud ifølge skabelon. Og dem har jeg liggende her nogle stykker af. Der ligger en, og derover er der en, ikke? Fordi det er noget, der knækker meget let. Så der er en meget skarp hoppekniv, og så skærer jeg ud, ikke? Men så var der jo midterlederne. De skulle jo op igennem, så tænkte jeg, nu vil jeg lave noget andet end at skære den op på midten, så man kan se det. Så det er en hel plade med et lille fint bord 1,5 mm, som jeg så har boret huller til midterlederen der. Og hvordan jeg lige fik den markeret, det var jo, at jeg tog noget maling på puntkontakterne, og så lagde den ovenpå, og så løftede den igen. Så havde jeg det helt fine afmærkninger, hvor jeg skulle bore hul. Og det virker. Og 0,6 mm, det er faktisk, så de kan gå helt op til sporene, uden det generer toget. Hvis man kigger lidt bedre efter her, nu skal vi se, om jeg kan vise jer det. Dernede, så kan man godt se, at hjulene rammer, men det er ikke noget, der generer. Og det bliver vel også slidt ned på et eller andet tidspunkt. Så det er en måde at gøre det på. Den er i hvert fald billig. Betonmaling. En tynd blyant til at markere, at det er betonplader. Og så tror jeg lige, den skal have en gang betonmaling oveni, bare lige for, at de ikke er så tydelige der, hvor betonfliserne eller betonpladerne er flækket. Det må gerne være lidt mere dæmpet. Men nu ligger den der.
Og så har jeg hældt grus på siden, ligesom ballast, og så med noget halv vand og halv lim, til det skulle lægge der, ikke? Og så danner det en kant. Og ellers er det jo, den flyder jo bare op i luften her. Men det er jo lige meget, der er jo ingen belastning på den. Og sådan en lille bil, den vejer jo ikke noget. Det koster jo frygtelig meget, men sådan er det. Nu skal jeg prøve at se, om jeg kan komme ned her, uden det gør for ondt. Det lykkedes nogenlunde. Så skal I se. Og det der, jeg mener med underlag til parketgulvet og sådan noget. Det er det her. Og jeg har rigeligt af det. Fordi jeg brugte jo mange steder til at lægge under sporene som lyddæmpning. Og indtil jeg fandt ud af de andre i fibertræ heroppe, der også er gode. De støver, når man skærer, men de dæmper sgu meget godt. Og de skal ikke limes. Jeg skruer den bare fast med to skruer i hver ende. Altså det vil sige skrue der og skrue der. Og det er bare for at holde den på plads. Og hvis sporene de skal lægge fast på den, nu skal vi lige have fokus igen der, ikke? Her kamera har sit eget liv engang imellem. Sådan der. Så bruger jeg varm lim med sådan med 40-50 cm mellemrum, den lige får en klat, så bliver sporet liggende. Og det kan jeg jo gøre med god samvittighed, fordi de steder, hvor det skal se pænt ud, der kommer der jo alligevel ballast på. Så der kan I se, der er en lille klat der. Og det er bare til at holde skinnerne på plads. Men som sagt, det her kan man bruge som vejunderlag ved at skære det ud. Enten forsigtigt med en hobbykniv, eller også selvfølgelig kan man jo bruge den her varmetråd, som måske er på lager snart igen, nede hos Max Netto. Og det var en pris, der hed noget med 199 kroner. Og den var nemlig så smart, så man kan tage den her op, så man kan lave det i fri hånd, eller også bruge stativet til at skære med, ikke? Og det er sgu meget godt et stykke værktøj, når man bygger modeljernbane. Og det er til alt muligt flamingo, der smelter ved at blive varmepåvirket. Ikke? Det her tip her, det så jeg, det er jo så ikke noget, jeg selv har opfundet. Det så jeg hos Märklin & Sweden. Martin, der laver nogle rigtig gode videoer. Han har også en begynderserie nu. Hvordan man bygger en modeljernbane op. Og der har han rigtig gode tip med også der. Selvom man har været i gang i 3 år, så kan man altid lære noget nyt. Og så selvom man synes, man har ikke forstand på strøm, eller dioder, eller modstande, så er Google din ven. Og der er rigtig mange togentusiaster, der har lagt begynderguider op på diverse sider, hvordan man gør det. Og jeg læser dem også, og man lærer jo også noget af det, så man skal ikke være bange for at lære noget nyt. Som sagt, til vej, jeg skal lige se, hvor jeg kan vise det måske lidt bedre der. Det er heroppe for eksempel, der har jeg brugt det til at lægge vej, fordi så får man jo en kant. Og området heroppe ved stationen, så vi ser, om vi kan komme derover. Det sorte der, hvor den gule bus står, eller sprinter, er det vel? Skal vi være ærlige, en 612 og Mercedes, tror jeg det er. Men nu begynder vi at blive nørdet, ikke? Der har jeg også brugt det. Og der kan I så se her, for eksempel. Skal vi se. Der kan man jo få sådan en pæn bue, så vejene ikke er helt lige. Men det er sgu en meget god base, synes jeg. Og så skete der noget andet noget i forgangne uge, at Jan, som også ser mine videoer, kollega inden for persontransport, det var ham, der sørgede for at presse mig til at bygge den station nede på den store station. Den fik jeg af ham, så han synes, han vil klæde min. Så skrev han jo til mig forleden, at han havde der nogle modelbiler, der også vil klæde min bane, så der var i hvert fald en bus.
Og den synes jeg, den er altså meget sød, og den klæder min bane. Det er jo en rigtig sightseeingbus, når kunderne skal op i bjergene nu her og kigge, når de kommer med toget. Så den er klar der og venter. Så det var en gave, jeg fik af ham. Plus, at der var lige fire små æsker med andre biler, som er placeret strategisk steder ude på banen. Der står jo nogle stykker af dem der, og et par lastbiler. Og så også heroppe, ikke? Og så tror jeg, jeg har udstyr til en hel faldstation, hvis jeg kunne finde det. Det er der. Eller faldstation til en brandstation. Jeg tror ikke i 70'erne, der var faldstationer nede i Tyskland. Skal vi se her. Der er sådan en ordentlig røvfuld brandbiler der, ikke? Så jeg siger igen, mange tak, Jan. Og som du selv siger, det er bedre, det står på min bane, end det står nede i din kælder, ikke? Jeg kan kun give dig ret. Så sådan er det bare. Og der er som sagt også blevet lige pyntet op med en enkelt bil der, og bilen nede ved signaltårnet, det er også en af Jans. Og mit tankanlæg, så har det jo også fået en bil, der kan komme med diesel til den, en tankvogn. Så det er godt nok. Det begynder at hjælpe lidt på det. Men igen, der er lang vej endnu. Men det var sådan en lille torsdagsupdate fra mig af. Så tror jeg bare, jeg vil køre med lidt tog her. Eller også har jeg stået herude så lang tid, at det kunne være, at jeg skulle gå ind og hvile ryggen. Kan I have det godt derude? Håber, I nyder videoerne. Skriv endelig, hvis der er noget andet, som I lige har set, jeg skal fortælle om. Så laver vi en video om det. Ha' det godt derude.